33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44. Velkommen. Velkommen til Hvornår var det nu det var, nummer 50. Mange tak. Lad mig bare indrømme, at det er et jubilæum, vi er meget, meget glade for at fejre. Men lad os med det samme slå fast, at det, der gør denne udsendelse så sindsoprivende spændende, er, at vi for 11., jeg gentager, 11. gang skal byde velkommen til kemotekniker Carl Christian Bæk fra Esbjerg. Ja, jeg tror gerne egentlig, man skulle jo egentlig sådan have startet med at præsentere de to modstandere for hinanden. Er de ikke venlige lige at tjekke hans? J.P. Jensen. Ja, da.